Risa, som I kan se, skal vi simpelthen åbne en Twilight Masquerade Elite Trænerboks. Og vi sætter den også på tilbud inde ved Pokémon.dk selvfølgelig. Og den kommer simpelthen til at koste 299 kroner her fra den 1. juli til den 14. juli. Og hvis du vil købe sådan en her, så er linket ned i beskrivelsen. Og når du alligevel kigger i beskrivelsen, så abonner lige og like den her video også. Så lad os da få den her åbnet, og så se om vi kan få nogle fede hits i. Så lad os køre den. Håber vi får noget mega fedt. Den der Greninja der, den kunne være rimelig sprød at trække i det her nye sæt her. Lad os se. Der er så også lige lidt om det, som det plejer at være. De her Elite trænerbokse. Nu har jeg jo set, at alle sammen lige går efter den der. Men Lanners 8 synes jeg faktisk er rimelig fed. Der er faktisk også et par andre stykker her i Wartrol deroppe for eksempel. Det synes jeg også er meget fedt artwork. Og så var der så også Chansey hernede. Den synes jeg også er mega fed. Og lad os da komme i gang. I stedet for bare at sidde og kigge på kortene, så lad os da få den åbne. Og lad os se, vi har jo så alle de her dejlige sager med plus leaves selvfølgelig. Og så har vi et promokort med en teal mask Rockapon. Den er rigtig flot centreret, rigtig pæn. Og lad os se, så er lille terninger med. Og jeg kan altid godt lide at tælle boosterpakkerne, når jeg får. Der var 9 styks, og uden videre tænker jeg bare, at vi kører på. Håber på, at vi kan bare få et eller andet. Lad os se her. En Maroon, en Water, og en Volbeat, Gugin, og en Giraffe, og en Rayford, og en Kyran i reversen, og en Gligly i reverse, og en eller anden Puffin i hollow. Nå, det er ikke noget af det første, men ja, så er der godt, der er 8 mere. Og en Abra, en Skarmory, en Ablin, Snowron, Swanna, Gamora, Snorlax, og en Aggron i reverse, og en Tatsuri i et illustration rare. Og så har vi lige sabt os her i hollow bagved. Nå, kom der alligevel lidt. Skal vi lige have en sleeve her og en toploader til den selvfølgelig. Og så får den altså også lov til at stå herovre. Yes, så kører vi videre. Og vi starter med en Tangela, Clefairy, Jinx, Poltergeist, Ariados, Kyurem, Camerant, Community Center her i reversen, og en Frostlash i reverse, og en Blood Moon Ursaluna i EX. Sådan, så kører vi videre. Det var fedt. Og naturligt sleeve for mig. Og vi tager lige en rød tabler, den her. Nu er lige den der først. Den får også lov til at komme op og stå. Sådan. Og næste pakke. Og vi starter med en Nosepass, en Jinx, Floetti, Sunkern, og en Lucian, og en Armanitan, og en Leafeon. Og så har vi de her fede, fede trainer. Og her en Scoop Up Cyclone, Gamora i reversen, og en Frostlash i hollow. Nå. Lad os se. Så også lige en toploader til den selvfølgelig. Og den skal også opstå. Sådan der. Og så har der været noget i de sidste tre pakker. Og
Vi starter med en Venipede, og en Aron, og en Sandshrew, og en Chansey, en Slowpuff, Perrin, og en Milotic, og en Trevenant i reverse, og en Palafin her i reverse, og Iron Leaves i hollow. Hell skal jo også stoppe, selvom man ikke gider. Jeg nægter et par stykker mere, det krydser vi der fingre for. Og en Doglet, en Molgar, Growlite, og en Monferno, Diplin, en Kilowattle, en Sandslash, en Heliolisk i reverse, og en Sandshrew her i reverse, og en Visur en Arcanine i hollow. Godt, vi ikke er færdige nu. Okay, hvilket kort fra Twilight Masquerade er dit yndlings? Prøv at skrive det ned i kommentaren, for jeg vil gerne vide det. Chimchar, Pinsir, Fjone, og en Gurdua, og en Bellybolt, og en Flute, og en Boomerang Energy, og en Handheld Fan i reversen, og en Fjone i reverse, og så har vi så lige Blood Moon, Ursaluna i EX i full art. Bum, så fik vi begge to. Det var da meget pudsigt. Næh. Nu er den rød, så får den altså også lige en rød toplukker. Sådan. Og den skal vi jo selvfølgelig også have op at stå. Sådan der. Næste pakke. Og så starter vi med en Watto, og en Climate, og en Froakie, og en Heliolisk, og en Jamming Tower. Og vi har også Glaceon, Sunflora i reversen, og en Walking Wake i reverse, og en Infernape i hollow. Nå. Last Pack Magic, som vi nu siger. Men der har alligevel været nogle okay fede hits i, så jeg synes det er okay, hvis der ikke er noget af den her. Men vi starter simpelthen med en Sandshrew, Chansey, Tangela, Clefairy, Diblin, Cramorant, og en Kyrin, og en Iron Leaves i reversen, og en Tinglu i reverse. Har vi nu på den sidste? Nej, det havde vi så ikke. Det var hollow. Nå, skib pyt. Sådan det. Jeg synes faktisk, det var nogle rigtig fede hits. Så husk det, hvis du kunne tænke dig at købe sådan en her, så koster den 299 de næste 14 dage. Og linket er nede i beskrivelsen, og husk at abonnere og like den her video her. Vi ses til det næste. Hej.